Så der alle sammen. Mythbuster Ramsløg tilbage. Desværre 2 gange på 1 dag, ja. Men vi har mange slemme allegations i dag. Nu kommer Morten Münster. B-drink. Husk nu. Your discretion is advised. Ohoj, det er mig, Morten. I skal købe min nye drink, jeg har lavet. Den hedder Mortens Møg. Så lækkert. Køb den. Yeah. Hvad så der? Jeg er tilbage. Vi så den her video, som I kunne se, meget udpassende. Og selvfølgelig, som altid, har han lavet en video, der svarer på de her allegations. Her kommer den. Jeg prøver at arbejde i en butik i en hel dag. Ej, det er bare gas. Vi skal ikke arbejde i Lidl. Vi skal snakke om min allegation, om min lille drink der. Jeg fortryder ikke, hvad jeg har gjort. Køb den.